Hvad så, Tom? Hvordan går det? I dag skal vi snakke om den her nye banebrydende iJust 2. Men er den ikke bare ligesom alle de andre e-cigaretter, du kan købe på nettet? Nej. Det her er den mest billige og bedste e-cigaret, du overhovedet kan få til 160 kroner. 160 kroner! For det første, det er en stopomtank. For det andet, du får et batteri med i de 160 kroner. For det tredje, du får en 3 ohm stop-ohm-køjle med. For det fjerde, det er et samlet mod til kun 160 kroner. Og det er virkelig god smag. Første fact, det koster kun 162 kroner på Fastag. Anden fact, du kan få køjlen enten i 0,3 ohm eller 0,5 ohm. Tredje fact, tanken kan holde 5,5 ml e-juice. Fjerde fact, det er et 2600 mAh batteri, så det kommer til at holde hele dagen. Lad os tage et kig på indpakningen. Der er kassen, som vores iJust 2 kommer i. Hvis vi åbner låget, kan vi se, at hele kittet sidder herinde. Der følger et stykke tank med og batteri. Cool feature med batteriet. Lys i side, top og front. Det der ellers er i boksen. Micro USB og manual. Lad os få en primer fyldt op og klar til brug. Det vi skal bruge er noget juice og vores iJust. Start med at tage drip-tippen af. Vend måttet om og lad juicen løbe herned, hvis der er noget i. Hvis der ikke er, så bare skru. God idé at holde her på basen. Da jeg har brugt min køjle, behøver jeg ikke at prime den, men jeg viser jer lige, hvordan man gør. Tager jeg svalgte juice og drypper cirka 3 dråber ned i køjlen. Og på hver af de her små vathuller. Som I kan se, har vores iJust 2 fill holes. Det er der, jeg skal fylde smagen ned i. Og ikke ned det store hul. Ellers så kommer den til at ligge. Hvis I undrer hvilken smag jeg bruger, så er det en sommeravers smag af Optimal. Det er et firma, jeg er med i og startet, hvor vi laver bedst e-cigaret smag til os dampere, der gerne vil have optimal smag samtidig med rigtig god røg. Når du fylder din tank op, cirka hertil, så tager du og vender iJusten på hovedet, ned i hullet og skruer den på. Så tager du drip-tippen på igen, stille og roligt. Den har 2 O-rings, den skal bare lidt skrues og presses i, og så er vi klar til brug.